Jeg har valgt Campus Vejle, fordi det er her, jeg har været til brobygning, og det er helt klart her, jeg har følt mig bedst tilpas. I starten der var det måske lidt hårdt, fordi jeg har en time i bus hver vej, men jeg har jo fået det til at fungere med arbejde i weekenderne. Det bedste ved campus er helt klart, at man møder nye mennesker hver dag og får nogle vildt gode venskaber. Det bedste ved HF er helt klart, at der er så mange gode valgmuligheder, og du kan vælge en fagpakke med de fag, der passer bedst til dig selv. Når jeg er blevet student, ved jeg faktisk ikke, hvad jeg vil, men jeg har en masse muligheder med en HF.